Ja, vi så et af Søren Pilmarks mange talenter. Det her, det må også være den rene magi. Det må være den dag, det sneede i år i Danmark. Der er der noget andet med Slovenien. Der sneer det så meget, at det er et yndet sted for skisport. Da Slovenien sidst var her i parken for godt 14 dage siden, tabte de 3-0. Denne gang sender de Nusa Derenda, der har taget hele den traditionelle vej ind i musikken. Som barn i et kor, så i musikskole med harmonika, så professionel på farten i mere end 10 år, og så her i dag. Slovenien har ikke været med de seneste 2 år, men nu skal jeg love for, at de har samlet masser af energi ude på bænken. I både sang og solist. Energy. Till the closer that I get, you fall. Som skabt til så stort et fodboldstadion, som vi er på her i parken. Sloveniens Energy.